Snart går det lys. Kommende 3. og 4. klasse, fordi dit sogn mødes ved Gladsaxe-fortet den 2. august anno domini 2014. Rustningerne ligger klar, og vores riddere vandrer lige ind i den store fortælling om Jesus. Dyden stiger smalt, og der skal kæmpes for det gode under korsets mærke, hvis ridderne skal kors under Guds åbne himmel. Vi har brug for dig. Du er præst, kirkepersonale, sognehjælper, kirkemusiker, FDF'er, hjemmemandsmand eller frivillig. Men endelig, der er du ridder. Vi mødes til formødet den 26. marts kl. 17 på Gladsaxe-fortet Batterivej 54 på Gensø.